Man kunne, som I kan se, beskrive relativitetsteorien med tusindvis af ligninger. Men jeg vil dog ikke gå så langt. Jeg vil derimod vise det med billeder. Først skal vi bruge en observatør, og så noget han kan observere. Einstein og Brian skal nu følge bilen ude i ingenting. Det Einstein ser her er, at bilen bevæger sig, men det Brian ser er, at Einstein bevæger sig. Det er umuligt at sige, hvilket et af objekterne, der bevæger sig. Intet eksperiment kan vise det. Det vi får ud af det er, at bilen, Brian og Einstein er relative. Det man så sagde dengang, var, at alt er relativt. Det er det der stadig, ikke? Nej. En ting er ikke lys. Men hvorfor ikke? Nu kommer vores første lov. Og det er, lysets hastighed er konstant. Man kan ikke ændre på det. Her ser vi to spejle med en lysfoton imellem dem. Vi sætter det lige i slow motion, så vi kan se lysfotonen. For simpelhedens skyld siger vi bare, at der er 1 meter imellem de to spejle. Så tager vi lysets hastighed, og det er lige med den længde, der er imellem spejlene, som er 1 meter. Hvis vi så tager den længde og dividerer med den tid, det tager lyset at bevæge sig 1 meter, så giver det lysets hastighed. Og det her er ligningen for det. Hastigheden er lig med afstanden divideret med tiden, det tager. Her ser vi så lysfotonen igen. Og nu skal vi sætte det i bevægelse. Okay, her ser vi den nye længde lysfotonen bevæger sig. Hvis vi så tager den længde, måler den, vi fjerner spejlene, måler den, så er den større end den 1 meter, vi havde før. For simpelthedens skyld igen siger vi lige, at den var 2 meter. Så nu tager vi tilbage til den her ligning. Lysets hastighed er nemlig ikke lig med din nye længde divideret med tiden, det tager. Og her er vores lille problem. For vi kan ikke ændre på lysets hastighed, altså v, eller afstanden, så vi bliver nødt til at ændre på tiden. Nu har vi så fået en ny lov, og det er, at hvis noget bevæger sig, forvrænges tiden. Det er basis af relativitetsteorien.